Carl Thom har lavet en spørgemodel, som man kan bruge både, når man skal coache og ved konfliktnedtrapning. Det, der er interessant i Carl Thoms spørgemodel, er, at han har lavet en formel, hvor hvis man følger den, så kommer man faktisk hele vejen rundt. Selvfølgelig skal man lige først gå ind i en rollefordeling og aftale om, hvad taler vi om her, hvor lang tid skal vi være sammen, altså kontekst. Men så går man ind i det, der hedder detektiven, hvor man afdækker problemstillingen. Det er den lineære logik, det vil sige, at det er ofte lukkede sætninger, det er orienterende spørgsmål, og det er ofte ganske kort. Men så går man ned i det spændende område med den cirkulære logik, nemlig det at udforske problemstillingen. Det kalder Carl Thom antropologen. Det er de orienterende spørgsmål, men med den cirkulære logik. Det vil sige, at det er spørgsmål, som åbner op. Er der andre, der har haft det på samme måde? Har du prøvet at se situationen fra en anden side? Hvad ville du have sagt, hvis det var dig, der stod i den situation? Altså, man virkelig udforsker. Når man er færdig med at udforske, så går man over til det, der hedder fremtidsforskeren. Stadigvæk den cirkulære logik, altså det her, hvor tingene ikke kommer et sted fra, men er cirkulære, og med de mere påvirkende spørgsmål. Men hvordan kan vi se nye perspektiver i det her? Er der andre handlemuligheder? Altså fremtidsforskeren, hvad kan vi gøre ud i fremtiden? Hvad kan gøre, at det bliver anderledes? For til sidst at ende op i kaptajnen. Hvad har vi så aftalt, hvor man ganske afrunder, slutter af, hvad gør vi herfra, hvor det igen er den lineære logik.